Hej og velkommen til denne her video, hvor jeg vil fortælle dig om, hvorfor du har sukkertræn og hvordan du slipper af med den. Til dig, der ikke kender mig, så hedder jeg Sofia Sommer. Du kan læse meget mere om mig på min hjemmeside www.sofiasommer.dk. Sådan som jeg ser det, der er sukkertræn altid et signal fra din krop om, at der er noget, du skal justere. Det er et signal om, at der er en eller anden form for ubalance, enten en helt fysiologisk ubalance, eller en mental ubalance, som du har brug for at dulme med sukker. Og det første, jeg vil fortælle dig om, det er, hvordan du simpelthen laver det bedst mulige udgangspunkt for, at denne her sukkertræn aldrig dukker op for dig. Det gør du ved at sørge for, at dit fundament er i orden. Det vil sige, at de her helt basale fysiologiske behov skal være dækket, før du overhovedet kan forvente og forlange af din krop, at den ikke craver alt muligt mærkeligt. Der er 4 områder, som jeg kalder vores helt grundlæggende fundament, vores helt basale behov. Og det ene er væske, altså rent klart vand. Det andet er søvn. Det tredje er protein. Og det fjerde er grøntsager. Når du har sukkertræn, så er det de her 4 områder, du til en start skal kigge på. Og lad os starte med væsken. Ganske kort. Vand er livgivende. Alle vores celler har brug for vand. Hvis du er bare minimalt dehydreret, så falder dit energiniveau, din koncentrationsevne, din evne til at præstere fysisk. En tommelfingerregel er, at vi har behov for 2 liter vand om dagen. Nogle, som er større og har hårdt fysisk arbejde eller er meget fysisk aktive, har selvfølgelig brug for mere. Og hvis man er barn, har man brug for mindre. Men du kan roligt regne med, at som voksen kvinde er 2 liter vand dagligt et rigtig godt udgangspunkt. Allerede her, der ved jeg, at nogen begynder at sidde vand, og jeg kan bedre lide Fun Light eller Pepsi Max. Og det er der ikke noget galt med. Du må gerne drikke Pepsi Max eller Fun Light eller rødvin eller vodka eller kaffe eller te. Men sørg for også at få de her 2 liter rent vand. Det er sådan, at når vi mangler væske og er tørstige, så sker der det, at vi har meget let ved at ignorere de her tørstsignaler. Måske fordi vi ikke synes, vand er så stor en nydelse. Måske er vi midt i noget arbejde. Og rigtig mange af os har brugt mange år på at ignorere de her tørstsignaler. Det har kroppen vendt sig til, den har simpelthen holdt op med at sende dem. Derfor er der mange, der siger til mig, at jeg mærker slet ikke, at jeg er tørstig. Nej, men det kroppen gør i stedet for, det er at sende sultsignaler. Det vil sige, at når du ikke reagerer på tørstsignalerne i mange år, så opgiver kroppen, og så sender den ud til dig, at den har lyst til nogle mandler, eller lidt ost, eller lidt mørk chokolade, eller et æble. Og så går du til og fra skuffen med snacks, for at opfylde et behov, der i virkeligheden er tørst. Så det kan lyde enormt klichéagtigt, det der med, at når du trænger til at snakke, så tag et glas vand, er klart. Og det behøver ikke være lige der, du gør det. Men prøv lige at starte med at få grundlagt en vane med at drikke 2 liter vand om dagen. I samme øjeblik, at din krop vender sig til det her, så vil du også begynde at føle tørsten. Så vil du begynde at mærke, at vandet er godt for dig, og du vil formentlig mærke rigtig stor forskel i forhold til, hvor klar du føler dig i hovedet. Find en eller anden måde at huske dig selv på det, og så vær lige opmærksom på, hvis du allerede nu er ved at slukke for den her video og tænke, det orker jeg bare ikke. Så spørg lige dig selv om, hvordan du skal kunne kræve af dig selv, at du går 3 gange om ugen i fitnesscenter, eller lader være med at spise chokolade, eller holder dig fra ris og pasta og brød. Det her, det er noget, der ikke er så svært. Det er noget, alle kan, men det gør en kæmpe forskel. Så det var den ene fundamentale ting, der skal være i orden. Den anden ting, det er søvnen. Og det er altså her, hvor rigtig mange mennesker har noget at hente. Det er simpelthen sådan, at hvis du sover for lidt,
så kommer din appetitregulering helt ud af balance. Det vil sige, at du vil faktisk være mere sulten, end du ellers ville være. Og dertil kommer, at kroppen er jo smart. Den ved godt, at sådan noget sukker og søde sager giver sådan et hurtigt energikick. Det vil sige, at hvis du faktisk går og er lidt træt og mangler lidt energi og ikke føler dig helt på toppen, så vil hjernen helt automatisk bede om dels mere mad, men også mere sukker, for ligesom at hæve energien. Det vil sige, så kører du på sukker og måske kaffe en hel dag, og dit blodsukker kommer mere og mere i ubalance, og det trigger bare sukkertrængen endnu mere. Det du skal lægge mærke til, det er, hvor meget sover du i weekenden, eller når du har ferie, hvor mange timer sover du sådan i gennemsnit, når du har en uges ferie. Når du så har regnet det ud, så kigger du lige på, hvor meget du sover i hverdagene. Hvis der er forskel på det antal timer, du sover i ferien, og det antal timer, du sover i hverdagene, så sover du for lidt til hverdag. Og så kan du hente rigtig, rigtig meget ved alene at sove mere. Prøv lige at tænke over i forhold til at skulle løbe en tur, eller at skulle undvære alt muligt, hvor dejlig en del af en livsstilsændring det er egentlig bare at gå en time tidligere i seng. Men for rigtig mange mennesker, der er det simpelthen så svært. De ser fjernsyn, de skal ordne Facebook, de skal have lidt voksentid uden børn. Der er rigtig mange ting i vejen. Men hvis du ønsker det her, hvis du vil af med din sukkertræng, så er det altså et virkelig, virkelig vigtigt sted at sætte ind. Det vil sige, at hvis du sover for lidt, så gør det faktisk ikke rigtig nogen forskel, hvor fornuftig du er med træningen, og hvor fornuftig du er med kosten. Fordi så vil den her manglende søvn, den vil simpelthen spolere det for dig. Jeg har set adskillige af de klienter, jeg vejleder, enten på min online vægttabsforløb, eller dem, som jeg følger lidt tættere på min VIP-forløb. Jeg har set dem tabe de første 5 kilo, uden at gøre andet end at sove en time mere hver dag. Det er klart, at der er nogle af os, som vil have nogle udfordringer i forhold til små børn, som vågner om natten, eller skiftende arbejdstider eller nattevagter. Og der er selvfølgelig nogle omstændigheder, du måske ikke kan ændre på. Men prøv at se, hvad du kan gøre. Prøv at se, om du kan gøre et eller andet for at få mere søvn og få bedre søvn. Det kan også være en middagslur. Det kan være lidt hjælp til at skiftes med din mand, for eksempel i forhold til børnene. Se, hvor du kan sætte ind. Så søvnen, det var område nummer 2. Så allerede her, der vil de fleste have noget, de skal justere. Så allerede her kan du tænke, okay, der begynder at melde sig en forklaring på min sukkertræng. De 2 sidste ting, det handler faktisk om at tilføje noget til kosten. Det er klart, at hvis man gerne vil tabe sig, hvis man gerne vil undgå sukkertræng, så er der bestemt nogle ting, det er smart at undgå. Men for mig giver det bedre mening at tilføje nogle ting. Så i stedet for, at jeg giver dig råd om koldt tyrker, og du må ikke spise det, og du må ikke spise det, så vil jeg i stedet invitere dig til at tilføje nogle ting til din kost. Og der vil jeg invitere dig til at spise til hver eneste måltid, hvad der svarer til sådan en håndflade fuld proteinholdige fødevarer. Proteinholdige fødevarer, det er kød, fisk, fjerkræ, det kan også være æg, vildt, skaldyr. Og med en håndflade fuld, det er sådan en tommelfingerregel, det er mellem 100 og 150 gram. Det er klart, at et spejlæg, det fylder en hel håndflade, og hvis en hakkebøf skal fylde en hel håndflade, så er den kæmpe stor. Så 100-150 gram proteinholdige fødevarer til hver måltid. Det er med til at holde dit blodsukker stabilt. Det mætter rigtig, rigtig godt. Protein er det næringsstof, der mætter mest per kalorie. Så det er sådan en ret fiks måde, hvis man har lidt problemer med sin appetitregulering og synes, man er meget sulten, men også hvis man gerne vil tabe et par kilo, fordi man bliver rigtig godt mæt af proteinerne. Udover det, så er der grøntsagerne, hvor jeg anbefaler omkring 750 gram grønt per dag. Og her handler det altså ikke om, at du skal til at veje og måle din mad. Det kan være en god idé, måske lige et par dage at veje og se,
ligger jeg på 300 gram, eller ligger jeg på 1 kilo, hvor ligger jeg henne? Fordi rigtig mange mennesker spiser færre grøntsager, end de tror. De spiser måske lidt cherrytomater til frokost og en smule salat til aftensmad, og når de så får vejet det af, så er det faktisk kun 200-300 gram, og så er der langt op til 750 gram. Husk, det er en tommelfingerregel. Hvis du har god appetit og spiser meget, så kan det være mere, helt op til 1 kilo, og hvis du er en lille nips, som ikke er særlig fysisk aktiv, så kan de 750 gram være en alt for stor mængde, så er det måske snarere 500 gram. De her grøntsager, det kan jo både være i supper, det kan være i retter, det kan være som snackgrønt, det kan være som rå salater, det kan være alle mulige ting. Hvis du har svært ved at komme op på de 750 gram, så vil jeg anbefale gulerødder, fordi de vejer cirka 100 gram stykket. Der skal ikke ret mange gulerødder til lige at løfte mængden ganske godt på en nem måde. Så hvis du til alle måltider får den her håndflade fuld protein, og hvis du i alt i løbet af dagen kommer op på 750 gram grøntsager, så har du et rigtig, rigtig godt fundament i forhold til din kost. Og så vil jeg faktisk våge den påstand, at så har det ikke den store betydning, om det er ris eller bønner, eller om det er fedtstof, eller om det er chokoladecroissanter, du spiser ved siden af. Det er et meget, meget godt udgangspunkt, som for de fleste alene det vil resultere i vægttab. Simpelthen fordi du kan bare ikke spise så mange chokoladecroissanter som før. Og når du har spist frikadellen til mellemmåltid, og en masse gulerødder for eksempel, så kan du ikke spise lige så meget chokolade bagefter, som du kunne før. Så inden du gør noget som helst andet, inden du begynder at tænke over, hvad du skal undvære, og kostplaner, og træningsprogrammer, og alle mulige andre ting, så prøv at få de her 4 vaner, grundlæggende vaner på plads. Fordi når de er på plads, så vil du have langt mere energi til at gå i gang med nogle større ændringer og nogle flere ændringer. Men hvis de her 4 ikke er på plads, så svarer det lidt til, hvis du ser en trappe foran dig. Du skal helst tage 1 trin ad gangen. Hvis du står nede ved bunden af trappen og tænker, okay, jeg springer de første 5 trin over, fordi så går det meget hurtigere. Det er meget den strategi, folk bruger, når de gerne vil ændre vaner og tabe sig. Det er, at det skal gå lidt hurtigt. Så tager man de der quick fix, en juicefaste og en bootcamp og de her ting. Og hvis fundamentet ikke er i orden, så svarer det til at stå ved foden af en trappe og tænke, jeg springer lige 7 trin op, fordi deroppe vil jeg hellere være. Jeg gider ikke tage de trin, der er nødvendige for at komme op på trin 7. Jeg springer direkte. Sandsynligheden for, at du skvatter ned ad trappen og slår dig, den er rigtig, rigtig stor. Og det er det, der sker for så mange mennesker, når de gerne vil ændre deres vaner. Det er simpelthen, at de forsøger at springe hele fundamentet over, alt det grundlæggende over. Når det her fundament er i orden, så vil du formentlig stadigvæk en gang imellem opleve en sukkertrang, eller den der følelse af at falde i og pludselig have spist en hel masse, du ikke havde planlagt. Og det kan der som sagt være flere årsager til. De kan være både fysiologiske, og her vil jeg godt allerede helt fra starten sige, start med at gå tilbage og kigge på din nattesøvn. Fordi det, som de fleste mennesker spiser på, det er manglende søvn. Så den dag, du står med sukkertrangen efter en periode, hvor det måske er gået godt, så prøv lige at kigge tilbage, hvordan du har sovet de sidste par nætter. Udover nattesøvn kan det også handle om stress. Der er rigtig, rigtig mange mennesker, der spiser på stress. Mad er stressdæmpende. Det får os til at slappe af. Så når vi sidder i bilen på vej hjem fra arbejde, og tankerne kværner rundt i hovedet på os, om alle de ting, vi har gjort i dag og skal nå, og som ikke gik godt, og som vi også skal huske, så kører vores krop på stresshormoner. Og for at dæmpe dem, så kan vi lige holde ind forbi bageren og købe et par hindbærsnitter og spise dem på vej i bilen, for så at mærke, nu er jeg helt afslappet, og så bare hjem på sofaen. Så stress er også en af de klassiske fælder, kan man sige. Så er der det ustabile blodsukker, og det er også lidt en klassiker, hvis vi har sprunget et måltid over, eller hvis vores morgenmad ikke har givet os den bedst mulige start på dagen.
Det er jo faktisk sådan, at rigtig mange mennesker starter deres dag med et kulhydratrigt måltid eller et måltid baseret på mælkeprodukter. Og begge dele trigger faktisk blodsukkeret. Det er en hel video for sig, så det vil jeg altså ikke komme nærmere ind på nu. Men en morgenmad bestående af enten kød eller æg og grøntsager, det kan faktisk betyde, at blodsukkeret bliver holdt mere stabilt i løbet af dagen, så det er lettere at undgå de søde sager og i øvrigt holde energiniveauet op om eftermiddagen. Det kan også være, at du har sprunget et måltid over. Det kan også være, at du er en af dem, som spiser morgenmad kl. 7, frokost kl. 12, og så først aftensmad kl. 19. Og om eftermiddagen kl. 16 er så desperat af sult, så du ender med at spise mørk chokolade. Der kan det være en god idé at få en ekstra måltid ind der ved 3-4-tiden. Det er slet ikke unormalt at have behov for flere måltider. Så stabil blodsukker er også en af de der fysiologiske triggere til sukkertræk. Så er der alle de mentale. Det kan være sådan noget som kedsomhed eller rastløshed. At du sidder om aftenen foran fjernsynet. Du tror, du slapper af, men i virkeligheden keder du dig. Så i virkeligheden har du brug for at lave noget. Men den her rastløshed, den betyder, at du går frem og tilbage til køkkenskuffen. Det kan også være, at du er ked af det, eller at du føler dig ensom. Der kan være rigtig mange følelser, som du ikke har lyst til at mærke. Sukker er jo smertestillende. Det opdager vi allerede, når vi er spædbørn og skal have taget den der blodprøve i hælen på fødegangen. Der står en sygeplejerske med en lille pipette med noget sukkervand, fordi så spiser spædbarnet det der sukkervand og glemmer egentlig, at det gør ondt i hælen. Så sukker er smertedæmpende, og det er en klassisk metode at slippe for at mærke de følelser, vi ikke synes er særlig rare. Det kan være frygt, det kan være vrede, det kan være, at du ikke har fået sagt fra over for en, der forulempede dig på en eller anden måde. Og det kan simpelthen også bare være smerte over ikke at tage dig af dig selv, ikke at opfylde dine behov, have travlt med, hvad alle andre har behov for at opfylde alle andres behov, men der bliver ligesom aldrig tid til dig. Der er rigtig mange muligheder. Og det, som er vigtigt, ud over det med at holde fundamentet i orden, det er at lægge mærke til, når du spiser, så efterfølgende prøver at analysere dig frem til, hvad var det egentlig for et behov, jeg spiste på? Og kunne jeg næste gang opfylde det behov på en anden måde? Det er ikke nødvendigvis noget, der sker sådan lige på, nu har jeg jo set, at det er stress, jeg spiser på, så gør jeg aldrig mere det. Sådan er det jo ikke. Men første skridt er bevidstheden om det. Og næste skridt er så at finde nogle andre måder at håndtere de her ubalancer på, end med mad og med spisning. Alt det her, det er jo ting, jeg arbejder med, både med mine VIP-kunder, som jeg har en personlig en-til-en forløb, men også på mine online forløb, hvor man som deltager modtager lydfiler og manualer og videoer hver uge, og så vejleder jeg i en lukket Facebook-gruppe. Det er sådan en lidt mere en billigere måde at gøre det på. Ikke at man får mindre materiale, men det er en måde, hvor man deltager i forløbet med nogle andre mennesker samtidig. Man kan faktisk også gå ind og læse om alt det her, jeg har nævnt i min bog, Sunde vaner, smuk figur. Den er inddelt i 7 helt enkle trin, hvor jeg et trin ad gangen simpelthen gennemgår alle de her forhindringer, alle de her fælder, som vi falder i, når vi gerne vil ændre vaner. Alle de her ting kan du læse mere om på min hjemmeside www.sofiasommer.dk. Jeg vil nyde at høre fra dig, enten på bloggen eller på min Facebook-side. Og jeg håber selvfølgelig, at du vil lade dig inspirere til at kigge nærmere på nogle af de ting, jeg tilbyder. Jeg vil i hvert fald rigtig gerne hjælpe dig. Jeg håber, du fik noget ud af den her video. Der er flere, hvor vi kommer fra. Så hold øje med nyhedsbrevet, med Facebook-siden, med Instagram, med hjemmesiden. Alle de her steder, hvor du kan høre mere fra mig. Så tales vi ved.